tijdens de club. Ja. En het is goed mooi, als hij weer aan het doen is. Ja, voor het jaar van vast gezet. Ik kan het zijn, ja. Dat is goed hier, hè? Ja, ik had al zijn jongen. Dat was hij mij. Jij fik hem vier keer. Oh, die wat hij. Ik leid hem in de heer. Jij klim mij. Deze buur is hier altijd ook een verandering. We kunnen samen in. We kunnen twee veranderingen. Eén hier in de Uber, Oosterbro en dan. Ja. Zo zijn dit nu een eindersmeter. Ja, we hebben ze begrepen door Anders meer, zo zei hij dan hierover. Og så tog jeg forandringen hierover. Jeg tænkte, 25 år gik med hernede. Ej, jeg var stolt, ikke? Jeg kan ikke forstå, at alle plejehjem ikke har sådan en vogn her. Skål. Skål. Ej. Og jeg husker det. Løvenkærne, han var også dengang, jeg var ude. Løvenkærne. Og på det, på det. Ja, bag på. Man kan sige, snart blive stor. Det er kører i åben sportsvogn, det her, ikke? Ja, nemlig. Jeg elsker sådan en tur her, at komme ud og se sig lidt op. Og så tænker jeg, steder, man kan huske. Og tænker jeg, der er jo ikke forandret så mange, mange steder. Hvor pænt er du, Ole, at du har mig med? Hvad skulle jeg tage mig i hånden? Skal vi se, om vi kan få åbnet døren her? Sådan, det kunne vi. Hurra! Bam, bam, badam, badam.